I har lige været inde og se eller været herude og se en forestilling. Hvad var det for en forestilling? Det var meget spændende og indholdsrigt. Og hvordan, synes du? Fordi den fortæller, altså, hvad man skal gøre i sådan forskellige situationer. Hvordan man skal opføre sig i offentlig rum. Og hvorfor er det vigtigt, altså? Fordi altså, det er meget vigtigt, hvordan du behandler andre mennesker. Fordi hvis du kommer med en forkert tone, så kommer der negativ oplevelse ud af det. Altså. Alle mennesker skal føle sig tilpas. Altså når det er et offentligt rum, så skal alle føle sig velkommen og ligeværdige. Var der noget specielt i forestillingen, I lagde mærke til? Der var meget racisme indblandet, og hvordan man skulle håndtere racisme. Det var rigtig godt at lære, hvordan man skulle håndtere det og sådan. Var der noget, du lærte, som du ikke vidste i forhold? Altså, helt ærligt, var der så noget, du tænkte, det havde jeg ikke tænkt på? Jeg blev i hvert fald opmærksom på, hvordan jeg selv skal opføre mig. Så hvordan? Man skal snakke i rar tone og sådan noget. Når jeg normalt sagt det, så kan det godt være, at jeg måske råber eller noget, ikke? Så altså, nu har jeg oplevet, hvordan andre mennesker, de tænker ind i. De griber ikke ind, de tænker sådan om dig, forstår du? Så nu har jeg lært, at der skal måske være lidt mere velkommen over for andre og respektere dem. Selvom det ikke